ellers bliver du våd. Ja. Rosa, stop. Kan du ikke kigge derned igen? Har du taget min plads? Ja. Ej, bandit. Skal moster så sidde oven på dig? Ej, håndbremsen er meget vrede. Er du højt oppe endnu? Så kan jeg bruge dig som ryglæn. Okay. Isak, jeg låner lige kanden til at hælde vand på min cykel. Vil du se det? Ej, Isak. Nå, så må du ikke hælde vand på den. Så kan du hælde vand på din egen bobbycar, du. Okay, Isak, så må du gerne hælde vand på den. Nej, ikke nu. Isak, så hæld vand på min cykel. Jo. Helman, så må du gerne hælde vand på min cykel. Hæld vand overalt. Godt om grunden.